november, og vi har lavet en smuk november-mandala ud af de allerførste mandala, vi lavede i vores hæfte her. Allerede dengang jeg lavede dem, der tænkte jeg, de kunne vist nok være søde som julepynt. Og nu er det blevet til stjernemandalaer og julemandalaer. Det er de samme, bortset fra, at man kan lave variationer, hvor man lige samler spidserne her. Så hvis I har denne her, så er det bare lige den sidste lille inspiration, I får her på templaten. Jeg vil gerne vise jer nogle trick med, hvordan vi kan gøre det endnu mere julet og komme lidt glitter og glimmer på. Se, der er flere måder, man kan komme glimmer på. Her har jeg startet med at komme glimmer på kuglerne derinde, og så har jeg drysset sølvglimmer på. Og når der er sådan noget, der skal være præcist, så bruger jeg lim. Og det kunne også være, at jeg bare vil sætte et lille punkt her. Laver sådan en lille prik hele vejen rundt. Og der vil jeg til sådan en teknik, der bruger jeg lim. Skal I bare se, så kan jeg lige vise jer, hvordan jeg har gjort med det andet. Det tager jo lidt tid om at tørre, og det der, jeg ligger her, det ligger ligesom til tørre. Det er sådan en smart glimmer, den her, fordi du kan bare lige drysse en lille smule på. Men alt det, vi ikke bruger, det samler vi op. Skal jeg nok vise jer til allersidst. Se, det gør ingenting, at det ligesom kommer ud over det hele. Og der mangler lige en her, den får vi. Sådan. Og så kan man selvfølgelig ryste den. Og så går der noget af det af. Det er næsten okay. Men hvis man vil have glimmer over hele huset, dem der rører jeg ikke ved nu, for de er ikke helt tørre. Men dem her, dem har jeg lavet for 5 minutter siden. Så tager jeg en tør pensel. Endelig ikke komme vand på. Men en tør pensel, og så kan jeg drysse det hele af. Og det er ikke smart. Det bliver da lidt mere julet, ikke? Og så tænkte jeg også, at jeg vil vise en anden teknik. Hvis jeg nu vil lave sådan lidt mere jævnt fordelt, så kan jeg bruge det her lak. Den er blevet lidt skadet. Så kommer I her. Og lige om lidt, så tager jeg en pensel, og så kommer det lidt flere steder. Fordi her vil jeg gerne have sådan lidt mere jævnt fordelt, men det er jo så tynde, så vil man have glimmervirkning, så er det vigtigt at komme lidt på nogle af de steder, hvor der er en flade. Ja. Og til den her, der vælger jeg sådan helt sart iriserende. Det er jo meget, meget fin glimmer, den her. Helt tynd og fin. Det bliver lidt voldsomt, hvis man bruger grovkornet glimmer, synes jeg. Fordi kylling er sådan en delikat og fin kunsthåndværk, ikke også? Så I kan næsten fornemme det. Det skulle ikke så meget på. Jeg vil gerne have det kommet lidt over det hele. Og det tror jeg, det lykkes meget godt. Og ellers så kan man tage penslen igen og faktisk lige prøve at sætte lidt på. Fordi lakken er ikke helt tør endnu. Den tør hurtigt. Så. Vi har altid mulighed for at komme lidt ekstra på. Ej, hvor blev det flot. Det er det rene snetrylleri her. Det var lige sådan 2 tip til at gøre jeres mandalaer endnu mere julede. Og
Værktøjet, det er jo helt enkelt den røde pen, og så er det helping hand, og sådan noget som pincet, det er også godt at bruge. Saks og lim, de ting, I ved, vi altid bruger. Og så er det 8/6 templaten. Så er man klar. Det var november mandala. Jeg glæder mig til at se jer igen i december.